Hej alle sammen og velkommen tilbage til et nyt afsnit i The Sims 4 serien. I dag så har jeg afsnit 9 tror jeg faktisk til jer Og øhm, det er altså sidste afsnit i den her uge kan man vel godt sige Eftersom at jeg har kørt en hel uge med The Sims 4 årstider Og jeg håber selvfølgelig at I er glade for at jeg sådan har gjort det og sådan noget øhm, Og jeg ved faktisk ikke lige hvornår der kommer et andet afsnit ud Eftersom at nu er det at, at jeg ikke sådan kommer til at uploade hver dag Desværre men det er sådan... Eller det kan faktisk være, at jeg måske kommer til at uploade sådan næsten hver dag. Øhm, det håber jeg selvfølgelig lidt på, eftersom jeg har fået sommerferie og sådan noget. Det har jeg haft i lang tid. <laughs> Men øhm, ja, jeg tænker selvfølgelig, at vi bare hopper i gang. Og børnene er altså stået op, og klokken er sådan 6 om morgenen. 7, 6 om morgenen. Og øhm, det er snart ved at være agtig hedebølge her i byen. Øhm, ja, man kan se det hedet, og de har det vildt varmt, altså nok okay, det er bare for et stinkdyr. stinkdyr. Øhm, og Ryan, han sover herop og egentlig bare har det godt. Og Haley, hun, øhm, hun skal til at give os hund et bad, for vi har faktisk fået en hund. Og øhm, ja, han hedder Jerry, og er en slags mobber hun agtig jeg ved ikke. Mu jeg ved ikke, det er sådan en pitbull-agtig noget. Øhm, det er sådan lidt, at man ikke kan se, hvad det er for en race, men altså, det var vist en mob hun. Agtig, jeg ved det ikke. <laughs> øhm, nå, men jeg kan se, at vi skal starte den her. Og så tænker jeg lidt. Jeg kan i hvert fald høre. Nå, det er bare den her. Øhm, jeg tænker, at Clary, hun selvfølgelig går på arbejde. Det er jo meget normalt, at hun gør det. Øhm. Og Sofia, hun skal selvfølgelig i skole. Og jeg tænker egentlig lige, at hun lige kan lave nogle ekstra opgaver. Jeg tænker også, at du skal lave dine lektier, fordi det er jo meget vigtigt. Øhm. Og så tænker jeg, at du selvfølgelig skal på arbejde snart, så jeg tænker lidt umiddelbart, at vi kunne ikke lave et gå med måltid, men jeg tænker egentlig bare, at hun kan lave sådan øh, øh og røg med bacon, og måske bare en familiestørrelse, for vi er selvfølgelig fire i familien, så vi behøver ikke så meget mad. Så. Øh, så ja, bare ikke lavet så meget mad i hvert fald. Øh. Og ja, Haley, hun giver selvfølgelig stadig vores hund et bad. Og det her stinkdyrstang, det er fordi, de var over i en park, Øhm, og jeg filmede så, og sådan noget, men så var det, min far kom ind og spolerede det hele, øh, fordi man sådan kunne høre, at han åbnede døren, og jeg havde bare sådan, at folk de kommer ind på mit værelse, mens jeg filmer, det var så mega isærne. Øh, så jeg blev nødt til at filme det om igen. Øh. så, her sidder vi selvfølgelig. Og det er fordi, det er alligevel også meget mørkt, da vi var derovre, så man kunne faktisk ikke se, se, noget som helst. <laughs> man kan ikke se det heroppe fra, jeg er ret sikker på. Nå, men vi skal selvfølgelig derhen igen en anden dag måske, og... Øh... Ja, det er selvfølgelig stadig, altså sådan, sommer er startet, kan man vel sige, og når sommer er slut, så er det, vi har her, hvad hedder det, efterår, og så har vi vinter, og så begynder foråret igen, og jeg tror lidt, at når det er, det er vinter, så tror jeg, <tryk> undskyld, jeg kunne ikke lige få luft, no. jeg tror i hvert fald, når det er vinter, at, øhm at når det er nytårsaften, så er det måske sidste afsnit i den her serie. For jeg synes også lidt, at vi sådan har vist mange ting, hvad der egentlig er i den her serie. Og sådan, eller mange ting, der er i den her pakke. Øhm, og jeg føler at der ikke, der er andet at vise, hvis man kan sige det på den måde. Øh, vi har selvfølgelig vist en ny honningkage, vi kan lave. Jeg har vist en masse ting. Altså sådan det her og, og det her og det der. Og jeg har bare sådan vist og spejder og sådan noget. Så jeg tror ikke, der er så meget at gøre, hvis man kan sige det på den måde. Øhm, og I må meget gerne sådan komme med idéer til, hvad jeg ellers sådan kan lave den her serie. Sådan skrive nogle idéer. Men jeg tænker i hvert fald, når nytårsaften er slut, så er det det sidste afsnit. Så på en måde sidste afsnit. Og ja, det bliver lidt hyggeligt. Selvfølgelig også lidt sørgeligt, eftersom vi kommer til at spille på den her serie i lang tid. Men øhm, ja, Sofia, hun skal i hvert fald også lave sin lektie, og klokken er 8. Og de skal egentlig bare skynde sig i skole, kan jeg se. Øhm, hun er lidt anspændt eftersom... Nå, okay. Så gik den væk. Nå, men de tager i hvert fald i skole, eller hun skal faktisk i skole lige om lidt. Og jeg ved godt, jeg ved godt hun skal i skole. Øh, inspektøren ringer selvfølgelig. Men vi gider ikke at tage den, fordi så står der sådan, at vi skal tage den. Og vi kan aldrig sådan... Bare lade være med at tage den. Så vi lader lige... Oh my god. <laughs> vi lader lige være med at tage den. Øhm, super. Okay, og der er, det er virkelig varmt. Sådan. Vi snakker mega varmt. Måske 40-50 grader. Ej, ah, okay, ikke 40-50, men 40 grader der omkring. Øhm, jeg ved faktisk ikke, det er lidt øvrigt, der ikke sådan står, hvor mange grader der er i det her spil. Det er nok bare sådan, at det er vel meget normalt, at der ikke gør det. <laughs> men, øhm, ved hvad, jeg gider altså ikke. <laughs> nu skal du altså bare i skole. Kom så. Øhm, sådan der. Okay, nu tager nu i skole, og så får vi så at vide, om vi skal ansætte en barnepige eller sende i dagpleje. Jeg tænker faktisk bare, at vi sender ham i dagpleje. Øhm. Så. Yes. Øh, forsøg bidrage, tænker jeg. Fordi vi har jo lavet det her før, og... Uh! Ryan har mestret færdigheden fantasi. Det betyder så, at han har sådan fuld... Yep. <laughs> han har fuld fantasi der. Yes! Okay. Øhm. Og der står her... HEDET. Det er for varmt uden for til den lille. Køl øh, af med køligere tøj, eller ved at tage ham indenfor. Ja, vi er altså indenfor. <laughs> så jeg tænker lige, vi giver ham noget meget køligere tøj. Kød, kød. Køligere, oh my god. Køligere tøj på, og han får selvfølgelig bare det her tøj på, tænker jeg. Og så kunne vi egentlig godt. Vi kan selvfølgelig ikke bade her, men jeg tænker... <clears throat> vi spørger Haley, <laughs> om hun vil bade os. Og, oh, uh, my god, hvad står der her? Hedebølge, hedebølge, yes. Det begynder med at være mega varmt lige nu. Det er jo ikke så godt. Og man kan i hvert fald se, at de er ved at dø af den varme. Det er jo ikke særlig godt. Og øh, der står ikke andet, end at hun faktisk bare, hvad kan man sige, er flov. Så hun dør vel ikke varm varme udenfor med det samme. Altså hun står selvfølgelig også i skyggen, så hun har ikke så meget varme, øh, men jeg tænker i hvert fald, at vi lige... Hvad Yes, så kommer tumlingen. <laughs> ja, undskyld for, at I lige kan høre det der. Det er lige mine, mit klamme skrivebord, der ikke kan finde noget at tige stille. <laughs> um, men jeg prøver i hvert fald at sådan, holde op med at hvad kan man sige, sådan, få det til at larme. Men uh, ja, når det er lige er færdigt, jeg tænker faktisk bare, at det lige hurtigt bliver færdigt. Og så kan vi faktisk lige tage et lille brusebad. Uh, og der står altså, at hun er overophedet. Når Simmer bliver for varm, skal de have sommerligt tøj på eller gemme sig indenfor. <går> ja, det er heldigt, at vi faktisk løber indenfor med det samme nu. Super. Øh, uh, og vi har selvfølgelig stadig vores æg med toast, men jeg tænker ind i morgen, hun lige sådan kan servere noget aftensmad og måske bare noget grøntsags chili. vil gerne komme over og hænge ud. Jamen, det er ikke lige helt fint. <går> Øh, hvorfor kan vi ikke se så det Grøndestini? Nu kan hun super. Det er nok bare fordi, at hende her, hun stod i vejen. Øhm, men jeg tænker i hvert fald, at vi ser lidt fjernsynskanalen, og vi måske lige tjekker lidt på, hvordan det er, hvad ser ud for. Jeg tænker, at Sofia, hun er jo meget sådan inden for, oh my god, er det meget varmt, er det ikke så varmt, eller... <tryk> ja, hun håber selvfølgelig ikke, hun dør. <tryk> Øhm, um, og, oh my god, hvornige kan man egentlig ikke? Man burde godt kunne sætte den her til koldere, fordi så er det meget koldere inde i huset. Det vil vi jo gerne have. Nå. Jeg kan se, at han, eller han, skal ud og tisse. Og jeg tænker, at vi egentlig godt kan se den aktive kanal sammen, og så måske bare sætte os ned og... <laughs> på, og måske også lige sætte os ned igen. Yes. Øhm. Nå, men de hygger sig selvfølgelig med at se det her tv her. Og, øhm. Vores grøntsagstil er færdig, men... Jeg tænker da godt nok, at vi lige kan putte den her her i. Og putte den her... Øh... Lad os bare putte den i midten, og... Kan vi egentlig godt kalde til måltid? Og jeg tror lidt, at... Tag Ha, tog hun Nej, hun tog ikke et stykke. Okay. Hun hmm, skulle egentlig bare gøre ren, kan man se. Nå, men hvis vi lige kalder til måltid og får alle sammen til faktisk at tage sig sammen og komme over og spise lidt. Nå, okay, alle sammen, de hopper faktisk bare derhen for at spise. Og jeg ved ikke, er det bare hende, der stinker, eller? Jamen, har hun ikke lige tog hun ikke lige et bad. Øh, sådan helt ærligt. Øh, plaskende morskab. Nå. Men jeg synes da selv, at hun lige tog et bad. Øh, det er da meget mærkeligt. Øh. Og Sofia? Uh! Jeg tror lige, du skal ud. Øh. Jeg tror lidt, at moren hun sådan lige skal gå udenfor. Nå, men klokken er selvfølgelig 21, og det er sådan... Tænker jeg ved hvad, hvad. Hvorfor ikke bare lige hoppe i seng og få dig op i seng, hvis vi lige teleporterer dig herhen? Få dig op i seng. Yes. Super. Og så får vi altså også lige dig her i. Okay, hun går altså allerede i seng. Tænker jeg lige, hun skal sove i stedet for. Ja. Nå, men. Åh, oh god, hvorfor går det ikke så hurtigt? Nå. Men øh, hvis vi lige alle sammen sover og. Ja, yeah. oh my god, jeg havde, uh, det... er der ikke tordenvær så, jo, mm -hmm. det er tordenvær, yay, og jeg elsker tordenvær, øh, jeg ved ikke med mig, men jeg, jeg tror ikke jeg er den eneste, men jeg elsker virkelig tordenvær, altså, sådan, mm, I love it, <laughs> øh, og det regner selvfølgelig først i starten, og sådan, man kan godt se, at der er sådan lidt kraftig regn, og det er lidt varmt og sådan noget. Og så dagens vejrudsigt, det er altså torden, så senere på dagen, så begynder det altså lige med at lidt. Og en simpelthen skal forhåbentlig selvfølgelig blive indenfor, så man ikke dør. Af at, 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 blive, hvad hedder det, lynet eller sådan noget, hvad hedder det nu, sådan ramt et lyn. og Haley, hun skal faktisk også på toilet, kan vi vel godt se, Øhm. Um. jeg tænker egentlig bare lige, du kan hoppe i seng igen. Altså. Uh. Jerry er, ver er, very, jeg ved ikke hvorfor jeg skulle til at sige det på engelsk, men han er meget sulten. Og det er jo meget normalt, uh. eftersom vi ikke har købt ham noget at spise. Super. Yay. Okay, jeg ved i hvert fald, at Sofia, hun skal fylde den her. Fyld kald. Fylder kald på Jerry. Jeg tænker lige, du fylder den der. Og så kan du hoppe i seng. Nej, okay. Det gad hun ikke lige. Og jeg tænker i hvert fald, når hun i hvert fald står op igen, så kan hun lige fylde den. Og moren er altså stået op. Og jeg tænker, at hun lige kan komme ned og tage et brosebad. Hun kan lige tage et brosebad. Og så tænker jeg, at hun kan servere noget morgenmad. Og måske sådan servere nogle pandekager. For jeg tænker i hvert fald, at familien er vildt glade bare med at have nogle pandekager. Øhm. Og du har i hvert fald sovet uden nu, og det er selvfølgelig onsdag. Og jeg tænker lige, at du sådan kan rydde lidt op inde på værelset. Sådan. eller ikke inde på værelset, men sådan inde i huset, så det ikke ser så klamt ud. Øhm. Men hun skal selvfølgelig også at tage et posebad, for hun skal i skole her om nogle timer. Øh, du, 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 Og Haley hun har fyldt den her op. Og jeg tænker, hvor er det nu, man kan indstille schema af det her? Og okay, ja, det er faktisk her. Super. Så har vi selvfølgelig sat den til en time. Og jeg tænker lidt, at vi faktisk kan gå en tur, men inden vi gør det, så sætter vi faktisk lige... Vi vælger lige en ny paraply. Okay. Jeg tænker, at vi snupper den her paraply. Okay. Sådan her. Så tænker jeg lige, at vi går en tur. Jeg tænker, at vi går en, øhm, en kort tur udenfor. Lige for sådan... Ha' det godt. Uh, og det tordner ikke endnu, men jeg er ret sikker på, at det kommer til at tordne lige om lidt. Uh, I mens hun sådan er ude at gå med sit, uh, ikke med sit, men sin hund. Så. Uh, skulle vi ikke ud og gå med hunden? Nej, okay. Ud. Uh, og okay. hun smed i hvert fald den her uh, lort ud Hvor er den hen? Nå, men det regner i hvert fald Og oh my god, det begynder med at tordne ej, der står i hvert fald, der er tårten. Så, dagens vejrudsigt er altså tårten. Så, jeg venter egentlig bare på tårten. Så jeg tænker, når det er at, når tiden er inde, så skal de i skole. Åh, oh! oh my god, kunne I se det der? Kunne I se det? Oh my god. Ej, jeg elsker det, når det begynder med at være i det her spil. Jeg synes, det er så mega pænt nu. No. Ja, oh my god. Ej, der er sådan kommet sådan... Ej, hvor er det pænt. Ej. Ej, jeg synes virkelig, det er pænt. Og jeg tænker lige, vi venter lidt på sådan... At se, når det tårner igen. Øhm... Jeg ved du ikke lige, hvornår det er. Åh! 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 Så er det. Der var sådan lige En lille... Et lille lyn. Eller ikke et lille, faktisk et stort lyn. Der er sådan... Dernede. Lad os prøve det igen. Jeg synes ikke, der kommer så mange sådan sådan så meget tur. Åh! Uh! Man kan i hvert fald godt se det her nede, hvis det... Oh, gør det bedste. Fordi jeg tror faktisk godt, man kan se det her, hvis der er det sådan... Har lynet... Øhm, eller at der er et lyn, der er ramt ind i huset, eller tæt på huset, eller sådan noget. Så er det faktisk, man sådan kan se, fordi så er der sådan... Et mærke-agtigt. Uh! Okay, jeg ved hvad, jeg tænker lige, at vi spoler. Øh, og så spoler vi altså lige til, de kommer hjem igen. oh, oh my god, der er mange øhm, lyn, der er slået ned her hos os, for eksempel. Hvad ved jeg, jeg tror ikke, jeg længe... Altså, jeg behøver ikke at vise det. <laughs> Nå. No. Uh. Ej, så er der flere og flere. Jeg elsker de her lyn. Men, øh, Ja. Det er sådan lidt det. Øh, nu er der ikke mere lyn. Eller jo, der er faktisk stadig torden. Det kan man vel godt se. Men moren er i hvert fald kommet hjem. Så det er super. Og jeg tænker egentlig bare, at hun hopper ind for, hun må jo helst ikke dø. Nå, ej. Nu regner det ikke mere. nu er det bare lidt overskyet. Yay. Det er sådan et øv, fordi det kunne faktisk være meget fedt, hvis det sådan noget, imens at børnene ikke var hjemme. Fordi så når de kommer hjem, så kan de hygge sig mega meget for en tv og sådan noget. Øhm, um, det synes jeg i hvert fald selv kunne være mega fedt. Og der står i, her, i hvert fald her, at vi skal plukke og... Øhm, um, kan vi ikke... Vi kan gøde, og oh, vi kan også godt vande alt. Super. Der står ikke, kun er så sulten, så jeg tænker egentlig bare lige, at vi hurtigt kan vande det her. Fordi <laughs> så rører vores ting ikke til spil. Og så kunne vi egentlig godt lige sælge alt, hvad vi har her i vores drivhus. Og så kunne vi egentlig godt lige samle vores, eller påføre det her behandling her, også. Måske knyt bondlet og så måske knytte lige lidt, og... Sådan i. det godt. Øhm. Ja, jeg ved i hvert fald... De er nok ikke lige så glade for det. Nej nej! Jeg tænker lige... I samler det her honning. Nej! Ej! De, øhm, de, angriber hende virkelig. Sådan. vild øh, vildt meget. Og. Nå. No. Ej, så altså de er sådan gamle. Jeg vidste faktisk ikke, at de sådan kunne blive gamle og sådan stinke. Sådan. Ej, det vidste jeg virkelig ikke. Ej. Det synes jeg faktisk er sådan lidt sejt, at de kan. Øhm. Uh, det her bare ikke. Oh my god. Det giver mig stress. Og jeg ved ikke lige. Vi kan jo ikke få nogle rester. Kan vi? Og jeg ved hvad. Jeg tænker lige at vi giver. Vi starter lige med at. Du går herned. Og giver mad fra inventaren. Jeg tænker bare lige at du giver nogle æbler. <laughs> vi elsker vores æbler. Og jeg tænker lige at vi får. At vi giver ham lige de her ting. Og øh, så tænker jeg egentlig. At han faktisk gerne vil spise den. Mm. Det blev han altså lidt glad for. Og så vil han selvfølgelig gerne have et bad fra Haley. Og så kan moren egentlig godt lige lave sådan øh, noget aftensmad. Øh. Lad os bare lave noget brød grøde. Mm. Det kan man vist ikke. Så vil jeg aftensmad. Grøntsagschili. Hun laver sådan lidt det samme aftensmad, kan man vel godt sige. Nå. Men jeg tror egentlig bare, at det var det for det her afsnit. Jeg håber virkelig, at det kunne lide den her uge, hvor jeg uploadede øh, det, som jeg oversteder. 24-7, kan man vel sige. Og hvis du godt kunne lide den her uge øh, med det, som jeg oversteder, så må du selvfølgelig også altså gerne give det, den her video et like. Og hvis du gerne vil have øh, flere af de her slags, kan man sige, øh, vilde uger, <laughs> så må jeg selvfølgelig meget gerne skrive noget i kommentarfeltet. Og så skal jeg selvfølgelig nok prøve at lave en for eksempel en hel uge med Alessands liv, eller en hel uge med byggeserie, eller en hel uge med den her serie igen, eller en hel uge med, <laughs> you name it, altså en masse andre serier. Men ja, øhm, yeah. jeg tror ellers ikke, at der var andet at sige, end at I må have en mega fed dag, og husk selvfølgelig at abonnere på min kanal, hvis der er du er ny, øhm, og hvis du selvfølgelig ikke er ny, og du egentlig bare har abonneret i lang tid, men ikke har trykket på klokken, så husk at gøre det, fordi det vil gøre mig mega glad, fordi så får du en notifikation hver gang, jeg uploader en ny video. Og så der er der ikke andet at sige, at jeg håber, at I får en mega fed dag, og så skal jeg faktisk bare i min næste video. Bye-bye! Hi hi.